Noget af det, der også bliver nævnt, er, at man har dårlig akhlaq generelt, og vi nævnte, at akhlaq er de her personlige egenskaber. Men udover det, så er det specifikt, og en af de former for akhlaq, der specifikt bliver nævnt, det er, at man har sur khulq. Og khulq, det er en kategori inden for akhlaq, som der præcis betyder det, som folk tror hele akhlaq betyder. Akhlaq, det er jo de her personlige egenskaber. Undtagen den del, der hedder khulq. Khulq, det betyder det her med, hvordan man handler med hinanden. Ens normale væremåde, opførsel. Manerer, med andre ord. Så det, at man har dårlige manerer, og særligt med ens familie, det er noget, der har en rigtig stor effekt på ens, hvad kan man sige, situation i kraven. Så for eksempel, hvis man som ægtefælle har dårlige manerer over for modparten, manden over for konen, konen over for manden, det er noget, som der har en rigtig stor effekt på, hvordan de har det i graven. Nu bliver det ikke nævnt her, men et af de eksempler, der er det fra profeten, sallallahu alaihi wa sallam, hvor en kvinde i nogle af de tidlige krige, jeg kan ikke huske præcis, hvilken krig det var, hvor der var få muslimer, og i og med, at der var få muslimer, så begravede man også hinandens shuhada. Man ser det stadigvæk i dag, men i større grad dengang, fordi der var jo ikke rigtig andre. Lad os sige, der for eksempel var et par hundrede mennesker. Så de følte en form for familieskab internt, selvom de ikke måske var blodrelaterede. Og så var der den her kvinde, der græd over en shahid, en ung mand, der var blevet shahid. Og profeten spurgte, er du relateret til ham? Så sagde hun nej. Så spurgte han, hvorfor græd du så? Så sagde hun, fordi at han er død på islam, så var han blevet shahid. Og så spurgte han, hvordan ved du, at han er blevet shahid? Og så siger hun, fordi han er blevet dræbt på Guds vej. Det er normalt sådan, man forstår, hvordan en shahid er. Indtil den dag, der er der mange, der forstår det på den måde. Og det er det, vi normalt bruger i vores normale daglige tale. Og her sagde profeten sen, at han var ikke god ved sin kone. Han havde dårlige manerer over for sin kone, så han lider lige nu i graven. På trods af, at han er død på Guds vej, og Gud har alt andet lige, inshallah, tilgivet alt det, der mellem ham og Gud. Men Gud kan ikke tilgive det, der er mellem ham og folk. Hakrunden også. Så når man har haft dårlige manerer over for sin ægtefælle, så er det noget, som man kommer til at svare for i kraven. Og selv her, så kan Gud ikke hjælpe en.